Nu skal vi så ind og kigge på boringer, og det gør vi ved at gå ind på Jupyter-databasen, som der også er et link til i underkort 2. Til at starte med zoomer vi ind omkring Mulebjerg, som vi jo kender godt. Omkring og nu længere ind omkring Dorkedal her. Vi skal så have aktiveret nogle forskellige lag, og det gør vi hernede. Baggrund og hjælpelag. Vi skal sørge for, at det er topografisk kort. Vi kunne vælge andre kort også. Og så skal vi lige vælge terrænskygge og kystlinje. Det giver os lige lidt bedre styr på, hvor vi er. Nu, når vi har gjort det, vælger vi så de boringer, vi skal kigge på. Vi kigger bare på boringer i det her tilfælde. Vi kan se, der kommer en række boringer frem her. Det tager vi lige og gemmer det kort her med print screen. Sådan, og sætter det ind her. Og Ctrl V. Så er det i hvert fald gemt. Så kan vi se, hvor de forskellige kort, eller hvor de forskellige boringer er henne. Vi skal kigge på to af boringerne her. Vi kan eventuelt lige zoome endnu længere ind. Og så kan vi se 3561 som den vi skal arbejde med, og 3532 her. Hvis man klikker på et af kortene, nu tager vi så det første kort her, 3532, så kan I se, så kommer der en liste frem her, der kan være flere end en boring, men nu er der så kun en. Vi kan så trykke på link, og så får vi så en række oplysninger, som vi skal bruge. Og de oplysninger, vi skal bruge, er terrænkoden, som er 19 meter. Det er ligegyldigt om vi bruger bare DNN, det danske normale. 19 meter er terrænkoden, det er 19 meter over havet. Og vi skal også bruge den her oplysning hernede omkring, hvad der er i boringerne. Fra 0 til 3 meter, der er ler, og fra 3 til 38 meter, der er ler, sand og grus. Som den her blanding er også det, vi kalder moræne. Jeg har sat de her ting ind i journalark et eller andet sted her i forvejen. Her har jeg det. Sådan her vil jeg kunne beskrive det. Terrænkode 19 meter på den første boring. 0 til 3 meter, det er ler, 3 til 38 er ler, sand og grus, som også. Vi skal gøre det samme for de to andre boringer, I skal kigge på, og I skal også være klar over, hvis materialet nogenlunde ligner hinanden, f.eks. forskellige slags kalk eller sådan noget, så står det bare sammen i en kategori. Et af de mere triggede ting, og som typisk går lidt, som kan være lidt vanskeligt, det er i at finde ud af, hvordan man skal så finde for eksempel boring 42 210, og det gør man faktisk bare ved at skrive 42.210 her. Så får den automatisk linket og boring her. Hvis man vil fjerne det her, det kunne være, at man vil det, fordi man gerne vil have et skærmbillede af det her, så kunne man sådan gøre det. Og hvor I nu kan se, hvor den er henne, 42.210, så kan vi lige zoome ud, og vi kan se, at den faktisk ligger den så her på en af de her øer, der er ligget i det gamle Littorina-hav, en kalkø faktisk. Den skal I også finde oplysninger fra og indsætte. Det var vist det.